På den her video, der laver vi formbrød. Franskbrød med lidt gramsmel i, bagt i form, 3 styks. Pivlækkert. Jeg bruger hvedemel med 10% protein i, så bare en billig, almindelig hvedemel, for at vi ikke får for meget gluten i, så vi ikke får alt for seje brød. Så derfor en 10%. Så bruger jeg lidt gramsmel, og det er ikke fordi det bliver særlig sundt af 10% gramsmel, men det giver lige lidt smag til, så jeg bruger bare lige lidt gramsmel i. Putter man for meget i, jamen, så bliver det for tungt. Man kan selvfølgelig godt på 20% i, man skal bare forvente, at brødet bliver lidt tungere af det. Så har vi lidt gær. Jeg bruger lidt tørgær, og det kunne selvfølgelig også være almindelig friskgær. Så har vi lidt salt. Jeg putter det ikke lige oven i gæren. Bare lige på den anden side her. Hvedesukker, det putter vi i for smagens skyld. Sådan lidt surdejsmag. Det er jo lavet af surdej og tørret. Så i med noget af det. Og så har vi frost, som er vores bageenzym, som giver luftighed. Selvom vi kun bruger den her 10% hvedemel, så får vi alligevel luftighed i, hvis vi bruger bageenzymer. Så i med lidt af det. Så skal der lidt sukker i. Bare en lille smule sukker, så det bliver pænt brunt, når vi bager det. Og så har jeg vand der, og det er selvfølgelig også vejet af. Så i med det. Opskriften finder du inde på bagekurset.dk under store brød. Der kan du se, hvor meget der er i af hver ting. Så sætter vi bare lige i gang langsomt. Så er dejen stået stille og roligt i 10 minutter. Så skruer vi op for hastigheden. Så skal det have en 4-5 minutter. Så pizza hæveposen over. Så skal det bare lige have lov at ligge 10 minutter. Det er sådan, dejen skal ligge cirka 10 minutter. Men det her med tid og banen, det er lidt fordi, at din gær er en lille smule gammel. Den er måske ikke helt frisk. Så hæver den ikke så langsomt, så skal man lige have lidt mere i, eller give det lidt mere tid. Og det er både tørgær og friskgær. En pakke tørgær, der har stået en måned åben i køleskabet, virker stadigvæk, men der skal måske lige 10 eller 20% mere i, for at få den samme effekt, som lige da man åbner den. Og det samme med temperatur. Hvis graden af dejen, hvis dejtemperaturen kun er 26 i stedet for 27, så tager det måske 15 minutter i stedet for 10 minutter. Så det der med tid og dej, det skal man lige sådan mærke efter og kigge, og hvordan ser det ud, og er det som det plejer, og så videre. Yes. Ja. Det vil lykkes næsten. Sådan der. Ja, men hvordan skal den så se ud? Altså, den skal være begyndt at hæve det op. Man kan mærke, at den er lidt blød. Så er den fin. Om så er der gået 10 eller 15 minutter. Jeg skal dele dem her i 3. Gerne lige store, så brødene bliver lige store. Der er 1942 gram her. Det vil sige cirka 650 gram per styk. Lige nøjagtigt. Dommel om. Og så skal de virkes op. Ja, når jeg virker op, så gør jeg sådan her. Det har jeg lært som bager, og det ligger i mine fingre, at jeg kan gøre sådan her. Og det er måske ikke lige så skide nemt for her fra Danmark. Men kan man så trække ud i dejen, folde det ned under sig selv. Og det gælder om, det er ligesom at stramme overfladen op her.
Det skal bare lige ligge under det mel, og igen plastik over. Sådan der. Til aluform, der synes jeg, den her Gold Wax, den er rigtig god. Der skal ikke ret meget på, og så virker det rigtig godt. Så det skal bare lige et helt tyndt lag på. Det er godt. Så skal vi have slået brødene op som leder. Vi skal have strammet overfladen op, stramme det her glutennetværk op, og det gør vi ved at vende den om, banke luften ud, og så strammer man ligesom overfladen op, tager enderne, gør dem lange og smider dem ind i midten, og så trykker vi ligesom luften op, mens vi strammer den op sådan her. Og så får vi formen, og den her stribe nede i bunden, den hedder virket. Jamen den skal så bare ned i bunden af formen. Hvis det virker for svært for dig, så kunne man måske gøre sådan her, hvor vi går ind og ruller overfladen ud. Vender den om, og så kan vi rulle den sammen, og på den måde også få overfladen stram. Sådan. Og nu smider jeg dem ind i bordstikket for at hæve her under damp, og så er det ret vigtigt, at de står helt tæt samlet, fordi når de hæver op, så kan de ramme den der, hvis de står her under. Så helt herind, og så posen om og damp under. Så tæl over en gryde med kogende vand ind under, så vi kan få fugt og varme herinde under. Der er nemlig 2 ting, der er vigtige for sprøde brød. Den ene, det er, at overfladen her, den slet ikke tørrer ud under hævningen, og så at det får damp, når vi skal bage det. Så har det hævet en lille times tid, og er klar til at komme i ovnen. Men inden vi bager, så snitter vi dem lige. Så bare lige en skarp snittekniv lige en gang igennem. Så ryger det i ovnen. Anden nederste rille. Husk at skille den lidt ad. Luk hurtigt. Skru ned på temperaturen. 185. Så lukker vi lige fugten ud, så vi rigtig kan udtørre skorpen, som bliver rigtig sprød. Sådan der. Så tager vi dem ud af formene, så snart de er bagt. Ellers så kan de godt fugte lidt her nede i formene. Lækker. Det ser da bare piv godt ud, det her.